Hvad så alle sammen? Velkommen til Kraus og FIFA, og velkommen tilbage til endnu en omgang af de her Food Champions Rewards på kanalen. Vi kan se, vi er inde på den her account, som jeg førhen forklarede, jeg havde sammen med Danny Grøs, men som jeg faktisk nu har fået helt for mig selv. Han skiftede tilbage til PlayStation igen, hvor han begynder at spille Food Champions der i stedet for. Og det vil jeg så sige, at jeg har fået accounten fuldstændig for mig selv, det vil sige, at jeg har fuld magt over hvad kan man sige, hvad der skal ske på accounten osv. Så det er sådan lidt... både godt og skidt, fordi det fede ved det er, at nu kan jeg jo ligesom, altså prøv at se for eksempel, jeg har 115k plus det hold, jeg har, som jeg kan sælge til, jeg ved ikke, over 1 million i hvert fald, vi kan se alle spillerne på. Så det er jo sådan lidt, altså, der har jo over 1 million coins at gøre godt med, og det vil jo også sige, at jeg rent faktisk kan lave nogle lidt flere spændende videoer på den her account her. Der har jeg altså tænkt, at jeg vil bringe en gammel klassiker tilbage igen, som hedder Ugens Stjerneskud, som der sikkert mange af jer, der kender fra både FIFA 14 og FIFA 16 af. Så jeg har sådan lidt det, hvis det er noget, I kunne tænke jer at se, ærligt talt, I må meget gerne smid like på videoen i hvert fald, og skriv noget i kommentaren, hvis det er, jeg har lyst til at se det, fordi jeg kunne virkelig godt overveje at lave det. Jeg vil gerne lige se, om der overhovedet er, altså vil være supporten for det, fordi hvis der er, så er det 100% noget, jeg kunne finde på at lave igen. Så det er den gode ting ved det. Altså at jeg har fået accounten. Den dårlige ting det er, at nu skal jeg selv spille Food Champions. Det vil sige, ved Danny var jeg mere eller mindre garanteret i hvert fald elite i Rewards hver eneste gang. Problemet er bare, at jeg har aldrig selv spillet Food Champions. Jeg har aldrig nogensinde før spillet Food Champions selv. Jeg har ikke gennemført en hel weekend nogensinde. Så jeg ved ikke, hvor mit niveau ligger, men jeg går ud fra, at det er sådan guld to stykker. Tror jeg sagtens, hvis jeg virkelig tog mig sammen, jeg godt kunne få. Så det er jo ikke fordi, at det er dårlige rewards overhovedet, jeg ville få, men... I hvert fald, det er ikke så godt som elite, lad os sige det sådan. Så ja, nu ser vi i hvert fald, hvad det bliver til. Men for den her uge her, så har jeg kun lige, jeg tror jeg spillede sådan 10 kampe eller sådan noget, så der kommer til at være nogle rigtig dårlige, weekly rewards. Men fordi Danny Grøs jo tidligere har spillet i den her måned her på accounten, betyder det, at den er kommet i elite 3 månedlig. Så jeg tænkte, den kan vi, altså elite 3 månedlig er rimelig god rewards, den kan vi lige så godt bare åbne. Vi kan se, Food Champions Weekend er elite 3 månedlig. Og det er altså rimelig god rewards, det er for det første to, spillerdragter der, og så er det altså en pakke med 3 af de her inform spillere her. Så det er i hvert fald rimelig lækkert, og så bliver jeg så, ja, bronze 1 var det på de sådan, jeg ved ikke hvor mange kampe det var, men ja. Fair nok, det er en del af det også. Vi går i hvert fald ind og claimer rewardsene, får 2 trøjer, som faktisk ser rimelig decent ud. Gemmer dem lige i klubben, og så går vi altså ind i butikken her, hvor vi egentlig bare åbner dem lynhurtigt med det samme. Lad os se, det er en fusion. Okay, det er 12 inform, jeg tænker lige, hvis det kun var 3 inform, det ville være lidt mærkeligt for Elite 3. Det er 12 inform, vi får. Og den der premium guldspillerpakke, det er en 25k pakke, tror jeg faktisk det er. Lad os bare åbne den hurtigt, selvfølgelig får vi ikke noget godt. Det er heller ikke regnet med overhovedet. Gomez, Thiago og ham der, som jeg ikke ved, hvad der må sætte navnet på, får vi. Kviksælger resten og hopper ind til den her pakke her. Så hvem kan man egentlig pakke? Det er sgu et godt spørgsmål. Jeg tror med HD Gamer lagde det ind på Twitter på sådan. Det kan også være fuldstændig ligegyldigt. Jeg vil ikke sidde og spille jeres tid med at bruge 100 år på at faktisk komme ind og åbne pakken. Så skal vi egentlig ikke bare hoppe direkte ind i den. Lad os da hul på den. Lad os se, hvad det bliver. Det bliver en walkout, så det er i hvert fald garanteret noget rimelig godt. Lad os se, hvad det bliver. Ikke okay, wow, det er faktisk meget små flares. Plejer det at være sådan? Det er i hvert fald Brasilien, okay? Angriber. Det er, for fuck's sake, really? Det var Jonas, som er 88 rated. Så det var skuffende. What? Var det virkelig den bedste, vi fik, får vi ellers her? Vi får Fairman Chan. Jamen, Chan er rigtig, rigtig god. Den er jeg glad for. Consigli Vitolo. Wow. Det var faktisk knap så godt, som jeg troede. Jonas? Ja. Hvem kunne man egentlig have fået? Nu er jeg faktisk interesseret i at tjekke, hvad man egentlig kunne have fået. Kigger lige her der en gang. MadHD Gamer på Twitter har delt, hvad man kan få. Lad os se. Er det rigtig professionelt, jeg sidder her og bare er 100 år om at komme ind på det? Lad os se, hvor har vi den henne? Come on. There we go. Man kan se dem her. Så ja, lige præcis. Man kan se den bedste, man kunne få det, var Neymar. Og det er faktisk sjovt, fordi jeg troede faktisk, han var den eneste brasilianske walkout. Jeg ved godt, at så havde flaret været mega lille i forhold til, det burde have været meget større. Men jeg troede ærligt talt, at han var den eneste brasilianske, man får. Så jeg sådan tænkt, shit, det kunne faktisk været vildt. Man kunne få den, men du kunne faktisk få rimelig mange syre. Aguero, Pogba, De Bruyne, Robben, Reus, Costa eller Gazette. Sådan, Bonucci, jeg kunne fortsætte. Mertens striker. Wow. Det er faktisk shit.
Det er faktisk skuffende. Det er faktisk virkelig skuffende, men okay, det er en walkout. Yay, I guess. Junas, hans kort ser, hvor han har fået 15, han har fået, what? Hans kort er decent, I guess. Det mangler bare lidt pace, så er det faktisk været et vildt kort. Men ja, det er, wow, jeg ved ikke. Jeg troede, at Imam var den eneste, så jeg blev faktisk virkelig hype. Men den der Imam, den er sindssyg, så det er i hvert fald en lille positiv ting ved det. Den kan jeg i hvert fald godt bruge. Consigli er også fint. Fairmans kort ser faktisk fucking galt ud, what the fuck. Men ellers, udover det, så ja. Det kunne godt have været bedre, lad os sige det sådan. Vitinho, decent kort, faktisk. Men ja, yeah. Jo. Det kunne have været værre, men det kunne også være meget, meget, meget bedre. Men sådan er det. Det bliver det, vi fik. Så ja, weekendligaen starter altså. Ja, den her video kommer jo så ud. Den bliver optaget torsdag, kommer ud fredag af det, den dag, hvor I ser den her. Hvor jeg allerede er hoppet i gang med weekendligaen. Så jeg er blevet kvalificeret på grund af, at jeg vandt første division på den her account her, så man bliver automatisk kvalificeret. Så kryds fingre for mig. Og lad os se om nu er jeg rent faktisk prøver at teste for en gang, put it to the test, som man siger. Lad os se, hvad det bliver til. Men ja, udover det, så er der faktisk igen at sige en tusind tak, fordi er det med alle sammen. Hvis I er nyt i videoen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den også. Hvis I er ny på kanalen, så skal I selvfølgelig gå ned og klikke på subscribe-knappen også. Og et hurtigt shout-out til Tempi her endnu en gang, som altså der er en link til den nede i beskrivelsen. Lækre sportstrøjer, brug rabatkoden KRAUSE10 for 10% rabat. Jeg kan ikke anbefale det nok, men ja, igen. Tusind tak, fordi I er det med alle sammen. Og vi ses!